Nogle af jer kender måske allerede Epoch i form af vores køkken, som vi sælger her i Elgiganten. Der har vi altså også vores egne hvidevarer. Det, vi går rigtig meget op i ved vores Epoch-linje, det er jo, at vi har de rene linjer, så det står fuldstændig korrekt i forhold til vores design. Ja. Så går vi rigtig meget op i, at vi har vores værdi for pengene i vores produkter, så folk kan altså købe nogle sindssygt gode produkter til nogle billige penge. Ydermere, så alle vores Epoch-hvidevarer, de kommer altså med 7 års garanti. Og Jakob, nu skal vi ind ved siden af her og høre lidt om noget kølefryseskab. Det skal vi i hvert fald. Ja. Og vi hopper lige ind i vores fine showroom, yes, vi har herovre. Yes, yes, yes. Og de står herovre. De findes i en hvid udgave og en sort udgave. Ja. Og de findes både i en 185 høj og i en 2 meter udgave. Ja, man så kan lige se højdeforskellen her. Har man lige behov for en lidt højere skab eller har plads til det, jamen så findes det, men ellers så er der også 185'erne. Det, der er rimelig essentielt for vores Epoch-skabe, igen selvfølgelig, de 7 års garanti, de ligger der, men det er, at vi har et skab, der er 60 i dybden. Okay. Det vil jeg så sige, det er kitchen fit, hvilket betyder, at det passer direkte med bordpladen. Og det er jo igen de rene linjer, som vi snakker om inden for Epoch, så vi ikke har noget, der stikker ud, så vi har de rene linjer hele vejen igennem. Yes, fedt. Vi har displayet på ydersiden, så vi nemt kan regulere vores temperatur. Ja. Og indeni, hvis vi kigger ind bag, så har vi det, der hedder metal cooling herinde, og vi har det, der hedder total no frost. Okay. Og det gør egentlig i bund og grund, at vi ikke skal afrime det her køleskab. Der danner sig altså ikke noget is på bagsiden, som vi skal stå og afrime. Det står den og gør smart. Selv. Det er godt nok forfærdeligt. Endnu mere, så har vi jo selvfølgelig også no frost nede i vores fryser, som er hernede i bunden. Og det gør igen, ingen afrimning, men det gør altså også, at vores madvarer, de ikke krystalliserer. Fordi det, der sker, det er, hvis kød det krystalliserer, så trækker vi faktisk alt smagen ud af kødet. Ej, og så er det lidt ligesom at stege en rigtig ærgerlig bøf, for det er jo super, super, super ærgerligt. Det er så her kan vi altså gemme det gode oksekød i lang tid, hvis man spiser det. Ja. Og så holder det sig altså godt, selvom det ligger i fryseren i lang tid. Så det er jo bare super, super.